Nå, velkommen til den her video. I dag bliver det en trist video. Det bliver i hvert fald en anderledes video. Og som I nok har set i titlen, eller thumbnailen, eller et eller andet. Så så er Chris Anker Sørensen, den danske cykelrytter, på tragisk vis omkommet i en trafikulykke i Belgien. For nogen er det her måske bare noget, der kommer til at stå i nyhederne, og så tænker man, nå, ja, det var sørgeligt. Men for mig, så er det her utroligt sørgeligt. Han er en stemme, jeg forbinder med sommer, dansk sommer. Han er en person, jeg forbinder med dansk sommer. For til jer, der ikke ved det, så hver sommer, så bliver der afholdt Tour de France. Og til sommer, næste sommer, bliver der afholdt i Danmark, og han skulle selvfølgelig have været en af kommentatorerne, og han har også selv kørt Tour de France. Og han har en fantastisk stemme. Han var meget karakteristisk, når han cyklede. Han kørte altid og vippede med hovedet. Jeg har selv set op til ham som lille, så jeg kørte til skole flere gange og bare vippede med mit hoved, så var jeg Chris Anker. Hans navn har været en del af sommeren for mig, hver sommer, siden 2012 eller sådan noget, helt op til jeg nu er 16. Så det er en utrolig trist dag for mig. Hvis I ikke bryder jer om triste videoer, så kan I bare klikke af nu, men ja. Jeg synes, jeg havde brug for at fortælle det her, og komme ud med mine tanker, fordi der skal også være plads til det seriøse en gang imellem. Men Chris Anker, han var far til to børn. Så vidt jeg ved, var de begge to rimelig små. Begge to på et etcifret antal år i alder. Han havde en kone, og han var til VM, hvor han VM i cykling, hvor han skulle kommentere. Og han cyklede rundt i gaderne her til aften, hvor han blev påkørt af en bil og døde senere af sine kvæstelser. Og det er dybt, dybt tragisk. Jeg er rørt. Det er jeg. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Og jeg synes, det er ekstremt trist. Så jeg vil egentlig også bare bruge den her video som anledning til at sige til jer alle sammen derude. Giv alle dem, I elsker, et ekstra kram her til aften. Sig til dem, hvad meget det betyder for jer. Og nyd livet til alle jer på Skovbo. Nyd hinandens selskab. Pas på hinanden. Og værdsæt at det, der bliver givet. Livet kan være så uretfærdigt og skifte så hurtigt. Så nyd hvert sekund, hvor livet går godt for jer. Det er min besked til jer her til aften. Så må Chris Anker hvile i fred. Og for første gang vil jeg sige pray for Chris and his family. Og det vil jeg gøre i dyb seriøs manér. Men jeg vil egentlig bare slutte af sådan her, så pas på jer selv, stay safe, og så ses vi nok bare næste gang i en forhåbentlig lidt mere positiv video.